Yes, så jeg vil lige forklare, hvordan jeg har lavet den her beregning omkring usikkerheden. Og til det har jeg egentlig brugt partierne, hvor vi har alle partierne herhen. Og så har vi meningsmålingen 25 og valgresultaterne for 22. Og det er altså de tal, vi skal bruge for at beregne den statistiske usikkerhed. Og det gør vi ved at sige er lig med 1,96 gange kvadratroden. Så har vi så taget vores andelen af meningsmålingen, og ikke valgresultatet, og andelen er så denne her. Vi har taget og ganget med 100 minus andelen igen. Og dividerer vi det med vores stikprøvestørrelse, og det var jo 2093, som der står heroppe. Og det er så vores statistiske usikkerhed, vi har beregnet, og den er på 1,7. Og det betyder, at meningsmålingen kan falde 1,7 altså frem eller tilbage. Og ud fra det her, så skal vi have lavet et konfidensinterval. Så først har vi så lavet vores negative, og der tager vi så bare igen her vores 19,7, og det ser vi minus usikkerheden, så får jeg så 18. Og samtidig gør vi det bare med positiv, hvor vi så siger 19,7 plus vores usikkerhed, og det giver så 21,4. Og nu har vi så lavet vores 95 konfidensinterval, som er 18 til 21,4. Og så kan vi så se, at når de får 27,5, ligger de uden for det her konfidensinterval, og det vil jo så sige, at de har en signifikant tilbagegang, som jeg også har markeret her. Og alt det her, det har jeg jo gjort med de resterende partier, og egentlig bare trukket den her linje ned. Og hernede kan vi jo så se, at det ikke er signifikant, da 3,8 ligger inden for det her konfidensinterval. Og bare lige for at tage en, som der er anderledes end de to andre, så kan vi se her, at 5,5, det ligger heller ikke inden for det her konfidensinterval, men det er jo faktisk steget, så derfor har det en signifikant fremgang i forhold til før. Og ud fra de her konfidensintervaller og hvordan partierne ligger sig, kan vi så se, at der er 4, som stikker ud, som der har signifikant tilbagegang. Og det er jo Socialdemokratiet, Moderaterne, Venstre og Alternativet. Og de 3 her er jo vores regering, den nuværende SVM-regering, der sidder. Og det kan jo forbindes lidt med, at de har den her strategi om at prøve at få et bredest muligt vælgerantal, så deres ideologier har de jo prøvet at kompromittere ved at sidde alle sammen i regeringen, og derfor har de ligesom ikke nogen klare skillelinjer, men som der normalt klassisk er ved, at der kun er et parti, der ligesom styrer regeringen, men her så bliver det lidt mere et kompromis, og det kan man også godt se på nogle af de valg, de har taget under deres regeringstid, og det har jo så resulteret i, at nogle af deres vælgere har været utilfredse højst sandsynligt med deres knap så traditionelle valg, fordi de måske ikke følger alles ideologier, men nogle af dem er blevet lidt kompromitteret af at prøve at nå en tilfredshed blandt de her 3 partier, der nu samarbejder. Og det har jo så resulteret i, at de vælgere, der førhen valgte at støtte en af de her 3 partier, der er en del af regeringen, måske har søgt hen til et af de mere traditionelle partier, som ikke er en del af regeringen, som måske de konservative, borgerlige, SF, Enhedslisten, som alle sammen har fået en signifikant fremgang. Og det kan jo skyldes, at de her partier så holder endnu mere fast i deres stærke ideologier og holdninger. Også noget, man kan forbinde med vote seeking, at de ser den her utilfredshed, og så vælger at
placerer sig endnu mere ude, så alle de her vælgere, der førhen tænkte, at de her 3 partier, der var en del af SVM-regeringen, var gode, nu finder dem måske lidt mere svage i deres ideologier, går ud og søger efter nogle af dem her, der så bare går modsat og vælger at prøve at fange de her vælgere, som gerne vil have nogle klare rammer og partier, der følger deres ideologier og tager valg ud fra det. Så det kunne godt være en forklaring på, hvorfor at beregningen er kommet med det her resultat. Det tror jeg bare var det.